Jeg hedder Gitte Amby, og jeg er den ene af 3 ejere af Centrum Grafisk Færdiggørelse. Jeg er direktør med ansvar for HR, kvalitet, produktivitet, miljø, og så kan man sige en hel masse læring og udvikling. Jeg har ikke ret meget at gøre med økonomi. Det er jo en familievirksomhed, og den er grundlagt af vores far, som kan man sige, han købte sig ind i noget i 1971 og udviklede egentlig virksomheden fra at være en lidt lokal manuel bogbinderi til at blive et industribogbinderi. Og vi havde generationsskifte i 2001, hvor Lars og jeg vi så overtog og har så drevet huset siden. Nej, det er det ikke. men man kan sige, at vi har jo oplevet det lidt paradoksale, at de første år, vi havde det, altså i 00'erne, der vækstede vi med 50%. De første 8 år, vi havde det, bygget til og investeret i klæbebind og udstyr og multiplexer. Og så ramte krisen branchen i 2009, hvor vi nærmest faldt modsat. Vi var lidt forberedt på det, så vi var faktisk begyndt at skære ind, inden den ramte, så på den måde der fik vi lidt en blid landing i den. Og så har der været nogle år, hvor det har været krisestyring, kan man vist godt sige. Dybest set indtil vi fik hardcover-produktion i 2014. Og det betyder, at vi i dag kan lave alt, hvad der handler om bogbind. Og det er jo lige fra hæfteproduktion til softcover, hardcover, folder, wire, spiraliseringer, og så sådan noget lidt nørdagtigt noget også, hvor det måske kræver, at man tænker lidt ud af boksen. Nej, altså det vi mærkede først, det var jo en marked, der simpelthen svandt ind på grund af krisen, altså færre tryksager. I kølvandet på det, der begynder trykkerierne at kigge ud af landet og sige, kan vi overhovedet få nogle billigere priser? Og så begyndte vi i kølvandet på det at mærke Tyskland, Baltikum, ja i det hele taget Østeuropa. Man kan sige, at der er jo også sket en udvikling på tryksiden med konsolideringer, som gør, at vi får nogle større trykhuse, som også selv er begyndt at investere i noget mere bogbinderiudstyr. Så det er på mange fronter, at vi er og har været ramt. Ja, men det er vi jo også, altså fordi vi har en strategi, som vi følger og vi tror på. Og så må vi jo selvfølgelig rette den til hen ad vejen, som der nu sker ting i markedet. Men den er vi ret dedikeret på. Jamen, det kan være måske en kombination, ikke også? Altså, man kan sige på den måde, der går strategien lidt 2 veje. Så på den ene side, uden at jeg vil afsløre så meget, så skal der ske noget omkring opkøb og fusioner, og gerne også i en skala, der er... Ja, vi regner med, at inden for 5 år, så er vi mindst 2 opkøb eller fusioner klogere. Og så er der, kan man sige, en måske mere sådan strategisk ting i forhold til vores kunder, altså trykkerierne, som handler om, at vi nok godt vil have en dialog med dem om, hvordan handler man egentlig klog bogbind, når man står der, hvor de er og kan noget selv, men ikke kan det hele. Ja, det er det, fordi hvis vi skal kunne løse den brede vifte af produkter, som trykkerierne også har behov for, og også kan gøre det på et teknisk avanceret niveau, fordi der er jo nogle ting, de selv kan, men der er også noget, de ikke selv har udstyr til at kunne. Og det kræver meget maskinkapacitet. Og det vil sige, at det kræver meget kapital, det kræver stor volumen. Det er den ene side af sagen. Den anden side af sagen er, at der er nogle ting omkring leveringstider, som de bliver ikke længere. Tværtimod, de bliver kortere. Og hvis vi skal kunne honorere den fleksibilitet omkring det, og at trykkerierne også skal kunne levere til deres kunder i den hast, som de ønsker, så er skal vi kunne arbejde i 2 eller 3 skift, når det er nødvendigt. Og det kan man ikke, hvis man ikke har størrelse og volumen nok. Så er man nødt til at drosle ned på 1 skift. Ja, det er pris.
Der er også noget, der hedder leveringstid, som betyder noget, men hovedreglen er, at den billigste pris render med opgaven. Altså, der er selvfølgelig nogle andre ting, som også er vigtige. Det kan handle om, hvordan man kan styre en opgave, hvordan man kan tage ejerskab på det. Der kan også være noget i forhold til, at det er jo lettere at handle med en dansk leverandør, end det er med en udenlandsk leverandør. Det er klart. Det er selvfølgelig klart. Det er afgørende, og det er vores, hele forretning også bygget op om, at der skal være den volumen i vores produktion. Jamen, jeg synes, det har været en fordel. Det skal jeg selvfølgelig sige. Men man kan sige, at det er jo svært at tale om bare en markedssituation i Danmark, fordi sådan ser vi den ikke. For os der er konkurrencen jo europæisk, østeuropæisk. Så sådan rent prismæssigt skal vi kunne konkurrere der. Hvor man måske kunne blive nervøs for, at vores strategi det var at skrue priserne op, så ved vi godt, at den går ikke. Men man kan sige, at i forhold til leveringssikkerhed, i forhold til at sikre, at der er et stort og levedygtigt bogbinderi i Danmark i fremtiden, det er afgørende også for trykkerierne. Hvis de ikke kan få færdiggjort deres opgave ud over det, de selv kan i eget hus, hvor skal tryksagen så hen? Skal kunden så til at lægge det hele til Tyskland? Jamen, jeg ser det jo dybest set som det modsatte, fordi det er også tingene ligger hos, fordi vi kan det hele. Og også er meget fleksible i forhold til, det kan godt være, det er stor industri, og det er stort produktionsapparat. Men det ændrer ikke ved, at vi også fagligt er fleksible og godt kan gå ind og løse nicheproduktioner. Så jeg synes dybest set, at det er at gå den anden vej. Altså, først og fremmest, så kan man sige, at det jo, her i huset har det jo været en rigtig, rigtig positiv bølge at være på, fordi vi trængte jo også til at få en bølge mere af positiv udvikling oven på hardcover-investeringer. Men vi har ikke slået to kulturer sammen på den måde, fordi det vi gør, det er, at vi flytter produktion fra Næstved til Randers. Og vores produktsortiment, det minder så meget om hinanden, at der er nogle enkelte store opgaver, der er noget omkring GMP-produktioner, altså til medicinalindustrien, som er nyt for os. Det træner vi, det er vi i gang med at lave koncepter omkring, og vi har en ambition om, at det skal vi gøre helst lidt bedre, end det gjorde hos Sandersen. Så bliver kunden jo glad, ikke? Nej, altså man kan sige, at det, der er grundideen i det her, det er, at vi kunne se, at der er ikke plads til 2 store bogbinderier i Danmark. Så hvis vi ikke på den ene eller den anden måde kan finde ud af at slå os sammen, så er der måske ingen af os, der overlever. Så det har været, kan man sige, hovedargumentet for at gå ind i det her. Og så er det jo også, tager vi jo kapacitet ud af markedet. Ja, det er der ingen tvivl om. Jeg tror heller ikke på, at det kommer til at ske. Men det er jo klart, at man skal jo ikke trække på skuldrene af sådan en spot om som den der. Men jeg tænker, at hvis andelen af trykkerier bliver bragt ned på det niveau, så vil det jo kunne betyde netop, at udbuddet af, hvad du rent faktisk kan lave i Danmark, hvordan du kan binde ind, hvad for nogle produkter du kan køre ud, den bliver jo mindre. Tryksagerne bliver mindre spændende, og vi kommer måske til at se en masse standardproduktioner, som jo på den ene side er rigtig fine, men sådan for tryksagen som medie tror jeg ikke, at det er positivt. Ja, det er jo klart. Altså, vi var 120 medarbejdere i 2008, så ja, det har vi nu, vi er 70. Så selvfølgelig har det en stor betydning, og vi tænker også, at vores, kan man sige, omsætning på bogbind, der har vi ikke nogen forestilling om, at det eksploderer ud over taget. Der er stadigvæk nogle markedsområder, som vi ikke har gjort noget ved, og vi har tænkt i mange år, at vi er i en last man standing situation, og den ser vi stadigvæk, vi er i. Men vi er nok ikke så naive at tro, at vi kan se en omsætningsforøgelse på ret mange af vores produkter. Der kan være nogle ting omkring hardcover, fordi der er nogle tendenser til, at lige præcis det produkt, det flytter sig lidt. Altså, hvor at på nogle firmaer, så bliver det at lave en bog faktisk en del af deres branding.
Og det er jo derfor nogle gange, vi kan se, at så bliver et møbelkatalog til en coffee table book, som er vildt lækker. Og på den måde, så er der jo en upgrade også af især omkring hardcore. Vi vil også se tendensen lidt på softcore-produktioner. Så vi kan jo også se, at der er en udvikling fra kæmpe store produktioner til mindre produktioner og lidt mere forædling og lidt mere spændende leg omkring det enkelte produkt. Det kunne også være andre produktområder, ja. Jeg hedder Helle Uni, og jeg er kontorassistent. Jamen, har jeg jo ikke kedeligt, kan jeg sige. Jamen, jeg synes egentlig, det er dejligt at kende det hele fra bunden af, altså fra produktionssiden, og så kom den anden vej ind. Jeg synes, det har givet mig nogle fordele herude, at jeg har noget kendskab til produktion. Ja, bestemt. Altså, det var egentlig dejligt at mærke det der flush, der kom af lidt puls igen. Man skulle lige pludselig optage noget mere og have noget mere for hånden. Det føles jo rigtig dejligt. Jamen, vi kan sådan set det hele. Altså, vi praler lidt af, at vi er nok det bogbinderi i Skandinavien, der har det største palet af færdiggørelsesmuligheder. Måske også i Nordeuropa. Ja, primært det danske marked, men vi har også kunder i Sverige og Norge. Ja, det umiddelbart kunne det godt se sådan ud, men vi har faktisk lavet rigtig mange gode styresystemer heroppe igennem nogle lean-projekter. Så det hjælper os rigtig godt på vej i hverdagen. Altså det er noget af det, vi rigtig gerne vil, det er at være med til at planlægge opgaven helt fra starten af. Fordi nogle gange så ser vi nogle ærgerlige tryksager, som måske ender med at skal trykkes om, fordi at vi måske ikke har været med fra starten af. Jamen det kan være opsætningsfejl, altså det, helt konkret så kan det være, at vi ser det tit på hele bind. Det kan være sådan noget som skæremærker måske, der kommer med på overtrækket. Så når vi laver bindet, så hænger der et skæremærke på forsiden af omslaget. Ja, jamen jeg ved, det gør vores kunder, det går meget op i at levere til tiden, og det gør vi også selv. Så vi forsøger altid at levere til den aftalte tid. Men selvfølgelig nogle gange så er deadline så stram, at så kan det ikke undgås. Så bliver vi nødt til at rykke det en dag eller to. Vi går egentlig ikke så meget op i hvor mange ark vi kører igennem vores maskiner hver dag. Vi holder mere øje med vores produktivitet via et timesnit. Men selvfølgelig, vi har en stor kapacitet her. Det er egentlig meget simpelt. Når der er færdige, den er efterkalkuleret her, dividerer vi simpelthen det brugte timeantal op i det, vi får for ordren. Og så derudfra får man en gennemsnitspris. Og den gennemsnitspris, den holder vi øje med, at den ikke afviger for vores mål. Jamen det er egentlig hele huset bliver informeret om det. Først når tallet det kommer som regel en gang om dagen, så bliver det mailet rundt, og så bliver det også sat op på vores opslagstavle, så alle ved, hvor vi er henne. Ja, det er jo en form for kan man sige, en måltavle, ikke? Det er rigtigt. Altså, det vil jo stige her med cirka 30%, og vi har jo masser af maskinkapacitet. Det er ikke det, der er problemet. Problemet det er at skaffe arbejdskraft, kvalificeret arbejdskraft. Jamen altså lige nu der er vi i gang med at ansætte lærlinge. Så vi laver selv vores medarbejdere her. Jamen det er svært, fordi altså, der er ikke ret mange unge mennesker, der går og drømmer om at blive bogbinder. Så vi skal have dem ind i huset og vise dem, hvad det egentlig er for et sted.